Og så kommer vores lille skoven der. Og ude for enden af den sti der, der kommer vi ned på den anden side af hestefolden. Kommer lidt også over. Og husene der. Det er deroppe grillpladsen er oppe i hjørnet. Så sidste gang har vi lavet dæmning hele vejen hen og spærret det hele dagen. Det kunne drengene godt lide. Og så råbte mor op på husene af, at der var kage, så kunne jeg fjerne alle stenene selv. Der har vi stadig husene. Nu bevæger vi os hen mod huleområdet, lejrbålpladsen. Eller bålpladsen, må vi kalde det. Husene er stadig deroppe. Der er hulen. Der er lidt vissen. Så i sommer sad vi hen og spiste frokost, mig og drengene og Anders og Silas. Så vi smurte en madpakke op i huset, så gik vi hen og spiste den. Der var den pæn. Grøn hue. Og så var døren der. Og så undslår lige ordentligt knæk her. Går den så den vej lige med oplæg. Det her, der står og fisker. Så hvis der er sådan nogle gelænder op her, sådan så drengene kan hænge ud over kanten, for det er lidt langt ned. Jeg har stadig lige en meters penge ned til vandet. Men der er ikke andet. 30 cm dyb. Og det er koldt. Her er lidt mere lavt, der må de godt stå på hovedet, drengene. Det er deres pindesamling, vi laver her hver gang. Har vi naboen derude? En af dem.